Vi har ventet på det her hele året. Det er altså blevet tid til juleopdatering i Adopt Me igen. Og jeg har fundet mit julehus frem, og jeg kan simpelthen ikke huske, at jeg skulle have gået og rodet med opvask her. Det føler jeg altså ikke rigtigt, at det er mig, der skulle have gjort det. Men altså, måske. Og der er også bare helt vildt rodet herovre på mit klaver. Hvorfor er der det? Altså, kan I huske det? Er det mig, der har gjort det? Jeg synes simpelthen, det lyder mærkeligt, at det skulle være mig. Jeg prøver bare at lave sådan en rigtig fin, hyggelig julestue her. Måske er det nogle af alle dem, der er kommet og besøge mig her. Er det jer, der har rodet i min julestue? Ej, og mit julebadeværelse, ej, hvor har jeg bare savnet det. Og så får vi bare besøg af nisser, og jeg ved ikke hvad her. Jeg har lige fået en belugaval. Jamen, er det ikke et af de nye pets, der er med i juleopdateringen? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg ved ikke, hvorfor den skulle være julet, men det er den åbenbart. Glædelig jul, ej, tusind tak. Årets juleopdatering i Adopt Me. Gud, du er da blevet syg. Er det det kolde vejr? Nu skal jeg da lige ned i tasken igen. Men årets juleopdatering, det finder man altså lige her. Der er sådan en tog, man kan gå ind i, så faktisk det område, vi skal være i, det ligger slet ikke her. Det ligger inde bag køreturen i toget, ikke? Og så kommer vi herind, og så er der et hyggeligt hus. Der er en julekalender. Der er en, der har sat en hotdog-stand. Jamen, lad os lige købe en hotdog. Og så er der simpelthen de nye pets, man kan købe. Og der er den her belugaval, og den koster 3.300 gingerbread. Det vil sige gingerbread, det vil sige de her kagemænd, ikke? Og derudover, så kan man også købe en nutcracker squirrel for 29.000 kagemænd. Jeg har slet ikke så mange endnu, for jeg har slet ikke haft tid til at spille så meget. Vi har været virkelig ramt af sygdom herhjemme. Jeg har det stadig ikke helt fantastisk. Men derfor så er jeg altså først nået hertil i dag. Øj, jeg fik lige 50 bokser Malou. Tak! Og det her, det er en anden Malou. Der er flere Malouer. Og lige nu står vi i kø til et af de minigames, vi kan spille i år. Der kommer nye ting for hver uge, og det glæder mig simpelthen så meget til. Og det her, det er jo en genganger. Det er noget, vi har prøvet før, ikke? Men jeg er på Team Mammut, så skal jeg absolut ikke slå den der sabeltandstiger i stykker. Så skal vi bare slå isen i stykker, og nu begynder den at bevæge sig. Og hvis man bliver ramt i den her kubing, ja, der kan I bare se. Så bliver man altså skubbet bagover igen. Og så er der også pingviner, som også kommer til at skubbe til en, og det er irriterende med de skubbende pingviner. Stop! Pingvinerne er altid så sure. Hold nu op med at slå mig om kul. Jeg prøver at hjælpe, mand. Ej, ikke igen. Stop nu. Så stopper vi ikke, venner. Så stop en halv. Se, den der pingvin, den skubbede til den, sådan, så den skubbede til mig. Det er simpelthen for dårligt. Nu stopper vi. Nej. Den er helt gal. Stop så. Tror jeg, vi vinder. Kom nu! Jeg kan jo slet ikke skyde. Eller slå. Hak. Der er kun 1% tilbage. Åh, jeg fik det sidste hit. Vandt vi? Og ja, for den anden er slet ikke skubbet i stykker endnu. Eller slået i stykker. Åh nej, jeg er frossen igen. Vi var Team Mammut, og vi fik 16.800. Og jeg fik 3.700, og det vil sige, at jeg fik 3.200 gingerbread. Så har jeg 20.000 i alt. Det er jo super godt. Men udover belugavalen og den her nutcracker, det vil sige nødeknækker ærnet, så kan man også købe et pet for Robux. Og det koster 1.000 Robux. Og det er så irriterende, fordi jeg føler ikke rigtigt, at de har nogen værdi mere, men man skal bare købe dem hver gang, ikke? Men jeg køber kun én. Men jeg synes aldrig, de har særlig høj trading value, selvom man køber dem for 1.000 Robux. Og det mærkelige er jo, at en Shadow Dragon var jo ikke meget dyrere end det. Men den er bare mega meget værd, fordi det var et af de første. Hvad er det ham her Billy vil? Hej med dig. En gang kan vi betale 3.500 bucks og så få 70.000 gingerbread. Hvor mange har jeg i forvejen? Stop lige, jeg skal lige se. Okay, jeg har 6.600. Ved I hvad? Det tror jeg faktisk godt, jeg vil. Fordi jeg har ikke så meget tid til at spille jo. Der er juleopdatering i alle spil, som jeg skal spille. Og plus der er udkommet ny Disney Dreamlight Valley-opdatering og expansion, som man skal købe og spille, ikke? Jeg har slet ikke tid til det der, så vi køber lige 70.000 gingerbread for bucks. Og så kan vi jo sådan set købe nogle flere ting, så har jeg 90.000 lige pludselig. Og den her, hold op. En Snow Globetrotter, det betyder, det er en snekugle, ikke? Det er ikke det, det betyder, men det er det, det er. Den koster 75.000. Det er altså ret mange, så vil jeg hellere bare lege og ejer den, ikke? Ej, det kan godt være, jeg skal have den, men jeg synes simpelthen, at pets, det er lidt vigtigere. Nej! Jeg har lige fået sådan en her, en Scarecrow Cat, og den manglede hovedet i det første øjeblik. Ej, altså tak. Og så kunne jeg endda få 100 bucks for at gennemføre den her. Det er jo nærmest en scam. Ej, Malou har også lige givet mig sådan en Nutcracker Squirrel. Den hedder Nutcrackers Sweep. Ej, hvor er jeg heldig altså. Jeg behøver ikke engang at købe dem selv. Så kan jeg igen gennemføre sådan en her. Ej, hvor er det godt. Hvor er jeg bare heldig. Der er sådan en lille bitte kane, som er en stroller. Den synes jeg faktisk er rigtig sød. Jeg bruger ikke stroller så meget, så jeg vil nok ikke prioritere den så højt. Men den koster 5.600. Så det er ikke så meget.
Og herinde, det er markedet med ting, som der kommer senere i december. Ej, og det her, det er altså på torsdag allerede, at de her næste ting kommer. Og så er det ugen efter. Og ugen efter det. Og ugen efter det. Hold da op, der kommer mange ting. Jeg synes sådan her på det seneste, der har man kunne se lidt, hvad det er for nogle ting, der kommer. Der plejer de sådan at lave en omkredsen af det. Men her, der er det bare et spørgsmålstegn, så vi har ingen anelse. Men jeg føler dog lidt, jeg har lyst til at gætte på, at her, der kommer en slags kiste, man kan åbne, så er der tre forskellige muligheder. Siden de står sådan samme sted, tror jeg ikke det? Altså, jeg kan ikke love noget, for jeg ved ikke noget. Det er bare sådan, det plejer de at udgive. Sådan en ting, hvor det er lidt helsbaseret. Og det der, det ligner det mest oplagte sted. Man kan også godt købe en Yule Log Pogo Stick. Det vil sige sådan en kængurustylte, der har lavet kage. Ej, vi skal spille minigame igen. Vi skal tjene de gængerbrede, ikke også? Vi er på Team Sabeltand den her gang, og vi skal bare begynde at slå, mens vi kan. Og vi vandt igen! Vi har jo det gode hold. Ej, hvor godt. Ej, hvor godt. Ej, hvor godt. Julekalenderen, den kan jeg først åbne om en time og et kvarter. Og det er fordi, den nulstiller klokken 17 hver dag. Og klokken, den er 4:15 lige nu. Vi blev slet ikke færdige herovre, men der er også et gavepapirslegetøj, som man kan kaste med. Og så kan ens pet samle den op. Ej, jeg fik endnu en belukkeval. Åh, tak. Jeg er simpelthen bare så heldig. Og så er der også en Snifnuk propeller. Den synes jeg faktisk er rigtig flot. Den vil jeg gerne have. 6.000 bucks, du. Og hvordan er man bruger det sådan der, ikke? Ej, wow. Prøv lige at se. Det er lidt sejt. Og så vender vi lige tilbage til julekalenderen. Det er lidt forvirrende, det her. Det kan jeg altså godt forstå. Hvis man åbner mindst 20 døre i julekalenderen, så får man en budding pop bait. Altså noget mading til en hund. Og så tænker jeg, at det betyder, at man kan lokke en hund til sig af en eller anden art. En budding hund måske. Det er altså spændende. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Der er også noget petware herovre, vi lige skal kigge på. Der er nogle juletræs øreringe. Åh, cute. Så er der sådan en Christian-krone. Den er faktisk rigtig flot. Så er der en grim julekappe med lyskæde på. Altså, det er ikke mig, der siger, at den er grim. Det er bare det, den hedder. Og så er der en rensdyr-hætte. Åh, jeg bruger ikke petware så meget. Det må jeg indrømme. Men altså, nogle gange kan jeg godt finde på at bruge det, og nogle gange så kan jeg godt finde på at købe det. Jeg har en mission tilbage for i dag, og det er, at jeg kunne godt tænke mig at prøve at bygge sådan en gingerbread, som vi kan pynte med inde i vores julehuse. Altså, det bliver nok bare et hus, for jeg tror ikke, man kan flytte den fra et hus til et andet. Så vi skal finde ud af, hvad for en julehus, og så skal vi bare bygge. Ej, jeg havde også lige fået den her. Den nåede jeg ikke lige at få med. En Tarsia. Tusind tak, Malou. Jeg kan egentlig rigtig godt lide det her rum, og jeg var egentlig rigtig stolt, da jeg havde bygget det. Men jeg synes også bare, altså det er jo bygget før, man fik rigtig mange byggemuligheder. Og derfor så ser det ikke lige så imponerende ud, som det gjorde engang. Men det vil også være ærgerligt bare sådan at lade det gå til spil, så jeg tænker, vi godt kan op det lidt. Altså, arbejde lidt på det en gang imellem. Jeg synes også, det er rigtig ærgerligt, der er så meget lys herovre. Skal vi fjerne den her? Det gør måske ikke rigtig nogen forskel. Måske er det bare sådan, det er. Men nu kan vi lave farven om på den her, og jeg tror helt sikkert, at den skal være lavet træ. Den er meget federe nu. Men hvis vi lige går herud, eller vi går faktisk ovenpå, fordi, ja, det ved jeg ikke, det gør vi bare. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan lave sådan en gingerbread, og jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg skal gøre, men, okay, hvad? Kan spillet høre mig? Fordi jeg får klikket på et eller andet, og straks er jeg inde i alle de ting, der hedder noget med gingerbread. Okay, det var vildt, men jeg kan jo ikke rigtig bruge nogen af dem. Jeg skal bruge noget, der er kagemandsformet, eller det vil sige, jeg skal bygge en lille kagemandsform, ikke? Altså, jeg skulle virkelig begynde at forberede mig på forhånd til sådan nogle ting her. Det har jeg ikke gjort. Vi finder bare på det. Jeg har fundet nogle former frem, som jeg tænkte, vi måske kunne bruge. Den behøver ikke lige præcis den, som man bruger til at købe ting for, men altså nogenlunde, ikke? Så tænkte jeg måske, vi starter lige med at gøre den lidt større, tror jeg. Eller, nej, det ved jeg ikke. Så kunne vi måske lægge den her ovenpå, fordi så bliver den både lidt høj, men den buller også opad. Det kan godt være, det bliver lidt svært. Det gør det måske. Og når man skal lære det ned igen bagefter, så ved jeg ikke, om det bliver godt. Det ved jeg simpelthen ikke. Men vi gør vores bedste, ikke? Og det er også det, der er vigtigt. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it never be true. Wherever I go, I got you. Så nu har vi lavet den, og nu er det helt store spørgsmål, om det ser godt ud, når den bliver gjort lille.
Til at starte med, så tror jeg lige, vi kloner den. Hold da op. Koster den 205 at lave sådan en her? Det gør den åbenbart. Den er kommet lidt ned i jorden. Den ligner sig selv op i højden. Det er fint. Okay, lad os prøve at gøre den mindre. Og hvor lille kan vi overhovedet gøre den? Og vi vil gerne lige have den med nedenunder, jo. Det der, det er bare vores skabelon, kan vi sige. Fordi så ødelægger vi den i hvert fald ikke. Men hvad sker der, hvis vi sådan lægger den på bordet her, for eksempel? Eller vi lægger den i sofaen? Det vil ikke give mening, men vi lægger den i sofaen. Vi kunne lade som om, det var en slags bamse eller noget, ikke? Ah, men jeg er vild med det. Jeg er simpelthen vild med det. Prøv lige at se her. Er den lille nok, eller skal den være mindre? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror, vi holder den i den her størrelse. Nej, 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 så I, hvad der skete? Ej, det kunne have fungeret bedre. Er det fordi, at de her ting ikke kan blive så små? I så godt, den var flot, før jeg slap den, ikke? I så det godt. De kan ikke blive mindre end det. Okay, men så ved vi jo det. Kan vi så lige lave en fortrud her engang? Er den ovenpå nu? Der er simpelthen noget, der hedder for småt. Hvad hvis vi gør... Oh, nej, stop. Stop en halv. Det var ikke den der, vel? Vi skal lige lave en kopi. Vi kloner den. Vi putter den herover, og vi gør den... Altså, så lille? Må den være så lille? Altså, det var jo ikke den lille gingerbredsmand, som jeg havde forestillet mig, vil jeg sige. Så skal den nok ikke ligge i... Jo, så kunne den bruges som sådan en slags sofapude, måske. Men han kunne også godt pynte lidt på væggen, ikke? Hvad sker der, hvis vi putter ham hen i sofaen herfra? Vi laver lige sådan et advanced move her. Jeg vil altså meget gerne have ham mindre end det der. Kan vi ikke gøre ham bare lidt mindre? Sådan der. Og så lægger vi ham lidt sådan lidt skævt. Ah, den er stadig ikke helt god. Er det den her, den er gal med nu? Hvis vi lige sætter den i midten, og så måske... Den kan godt blive mindre. Hvad så er problemet? Hvad? Har jeg nu ødelagt den? Den kan nok ikke blive mindre. Det tror jeg ikke, den kan. Men det her, det ser da også fint nok ud, ikke? Hvis den ikke kan blive mindre end det. Jo, det ville jeg virkelig ønske, den kunne. Så vi er ikke fuldstændig ubegrænset i, hvor store og små tingene kan blive. Hvilket er ærgerligt. Men den her, den er da også meget fin. Skriv gerne, hvis du har idéer til andre ting, jeg kan bygge i Adopt Me. Gerne sådan lidt julerelateret, nu hvor vi er ved det, ikke? Og ellers så håber jeg selvfølgelig, at du har lyst til at se med i den næste Adopt Me-video. Der er masser af juleting, vi skal kigge på. Og måske skal vi også bygge nogle flere juleting. Det håber jeg i hvert fald. Men du skal have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!